Jeg tager video. Det kan jeg også sende til jer. Se, der er en chakal. Øj, nu så har jeg. Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Der ligger en hyæne krasset halsdød derovre. Gør du det? Nå. Ja. Okay. Hyænen har ikke rejst, så den bliver angrebet. Ja, den ligger og bevæger sig hen. Så jeg kan ikke se den hyæne. Ja, det var det. Den blev rejst. Nå, derovre. Nå, den er. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halvt noget, den store mangler. Nej. Nej. Det er fandme voldt. Hvorfor fanden den kunne bare lade være med den løve? Jeg kan ikke lide at se det. Nej. Hvorfor skal de heller provokere døre? De kan da bare gå væk. Hvad fanden? De opsøger det jo selv. Skal vi have lede efter den der? Ej, hvor voldsomt. Øj, nu bliver det nakket. Væk for helvede, nu væk. Nej, hvor har den det dårligt. Den jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider den her nu. Nej, den ligger og skriger og lider. Jeg bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der byttedyr. Men de opsøger det jo selv, de der hyæne. De er jo ikke engang et byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men de har stjålet hans. Han har stjålet tilbage til ham. Nej. Jeg tror, det er det. Er den død? Den løber på hen til sådan noget igen. Så gør det fint. Jeg skal ikke. Det er ikke noget. Nu tager den der. Men det kommer til at tage flere løgne. Det kommer til at være flere. Det er da med, de ikke kan. Helvede, var det uhyggeligt. Ja, det er det. Det synes jeg er simpelthen sjovt. Nej, det synes jeg, jeg bryder mig heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det. Det er sådan der. Han har garanteret ikke fået til ham. De æder vel også den, der er død, ikke? Ellers så spiser deres egen.
Deres formål er med at gå efter løven. Så det er som om de nærmest jagtede løve, som om, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Nej. Altså, så bliver det helt stille. Fuldstændig. Med et. Eller de opdagede den, at den var død. Ja. Ligesom den viser dem. Ja. Vi bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget et billede af det der, hvor den står der? Tager du billede med din iPad? Nej, jeg er slet ikke op til det. Det skal ikke. Nej, han er aldrig, der vil kigge i kigget. Nej. Det er også nok for mig. Ja, kigger den over i, hvad du vil finde. Han gider vel ikke kigge den der ned i det der trapper.